Altså i det øjeblik, at lærerne skal samarbejde om noget meningsfyldt, så vil de selvfølgelig også gøre det. Og i den situation, at de bliver bedt om at samarbejde noget, som de ikke kan se mening i, så vil de selvfølgelig have sværere ved det. Og altså digitalisering har jo ikke noget specielt over sig, som gør, at man skal samarbejde om det på en speciel måde. Altså lærere skal samarbejde om digitalisering på fuldstændig samme måde, som de samarbejder om en masse andre ting. Det er jo blandt andet også en af de ting, som undersøgelsen, jeg har lavet her i kommunen, viser, at jo mere lærerne samarbejder, desto mere IT anvender de i undervisningen. Altså så samarbejde er helt sikkert nøgleordet. Digitalisering ikke. Altså problematikken ligger selvfølgelig også i, at når man taler om IT på den måde, så bliver IT målet for det, vi skal. Altså så er målet nu i forhold til kvalitetsreformer osv., at vi skal samarbejde om IT, i stedet for at vi skal samarbejde om det, skolen handler om, at lave god undervisning, så vi får nogle gode medborgere i det her land. Det er jo det, der er formålet med skolen. Og der er der nogle situationer, hvor vi skal bruge IT, og der er nogle andre situationer, hvor vi skal lade være. Og selvfølgelig er det en styrke at få lærere til at reflektere over det her sammen. Altså, hvornår gør vi det, og hvornår gør vi det ikke. På fuldstændig samme måde, som det vil være en styrke, hvis lærere er reflekteret over, om vi skal bruge den her bog eller den her bog. Og hvad er fordelen ved at gøre det her? Altså i virkeligheden så samarbejdet skal være om didaktik. Altså, jeg ser gerne et lærerjob, hvor at en del af lærernes arbejde er at samarbejde om at lave god undervisning. At de diskuterer, hvad er god undervisning. Det tror jeg er vejen frem.